du følelsen af nyfalden pulversne, der rammer dig i ansigtet, mens du kører for fuld fart ned ad pisten? Eller varmen fra en lav orange sol, der bryder gennem vinterkulden ud på eftermiddagen, mens du sidder med en kold øl i hånden til afterski? Eller en frostklar morgen i liften på vej op til dagens første tur, fuld af spænding og forventning om, at svingene sidder lige lidt bedre i dag, end de gjorde i går. At benene er klar, at skistøvlerne sidder perfekt, at liften bare skal nå toppen i en fart, for det er nu. Det er den bedste tid. Det er følelsen af skiløb. Den følelse, der får os til at vende tilbage til bjergene igen og igen, år efter år. Hvis du er skiløber, ved du præcis, hvad vi taler om. Vi taler om de få uger om året, der fylder så meget i livet. Skiferien. Den bedste tid.